Hvad er det? Nå, det er fødselsdag. Og det har jeg jo selv været med til at arrangere og sætte det af. Okay, kom. Det er fordi, jeg kigger. Men det er jo typisk sandt, at han kommer, han melder først ud en uge før. Men jeg tror den der, at de holder nok først, når hun er født, fordi... Dansk tog morgen. Ikke andet, at jeg bliver snydt for en fødselsdag. Ja, hun er ikke født endnu, eller hvad? Ja, jeg har set på, at de tvivl, så når hun gerne like, siger sådan bare det her. Og... Ja. Salt, ja, hvad kalder man det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er sådan, som lige bjerder, ikke? Og han vil gerne invitere op den anden dag.